Jeg troede, der var en, der brugte en vest nu. Så døde det sådan. Lol. Lol, de døde den her gang. Jo. Low. Fucking Core. stars. Impe for at Rikke blev one-shot her. Jeg soulstoner der. Så længe jeg ikke Hurtigt bliver tik. stunned, så er det fint nok. Jeg dør ikke på her. lader sådan nu. Mange. Jeg stander først. Jeg er Oh my god, stunned. det er lige meget. Shit! Jeg stunner oven i Flash den. op. Og så bare væk fra ham. Så bare væk fra ham. Jeg stunner igen. Og Roms, du skal smide dit fucking totem jo. Nå. Husk at den der forrest. Det skulle du have gjort. Nå, du sagde, at jeg skulle. Eller skal Nej, men fucking tænk selv. Jeg kan ikke tænke for os alle sammen. det var noget nu, så. Ja, gør det. Jeg tror, jeg har pullet for mange. Nej, det er fint. Fuck, man. De begynder bare at flygte, når det er. Jeg frapser det Hvor var her, det sjovt, så det. det lagger sådan lidt, det her pull her. Sådan at det er fint. Boss. Der med Heroes'en. Jeg har lige brugt hero for Ja, det er fint. Den er væk nu. Så bare gå efter de fucking tønder der. Det er så vigtigt. Og så tænk ham ind i midten, fordi det der, det gør, at vi ikke kan få tønder. Gør det? Ja. Ja. Og hvad er midten helt præcis for dig? Hvor? Det er derovre på de der stenplader. Derovre. Længere over. Toppladen, mener jeg. Herovre i midten af det her rum, det er her, de kaster tønder ned. Fuck, Men what? det er lang range. Rasmus, come on. Lad mig stå foran ham. Det er Richard, der vender ham, ja. لا بس في انا Fucks. مول فورم Ja, Satan. har bara någon film jag tänkte lite med papper. tid. Alltså utgår jag tänkte och så fiskar det. Man tror att filmen är en full mål. Okay. Oh my god. You LDDOS, fuck's sake. Hvad så? Ikke noget. Mere dips. Sådan. Let's go. Videre. Og så sammen. Hold jer sammen. Og husk Gravstones. Står her, ikke Ja, brug men noget du står movement for- speed, ikke gå hurtigere end 3, mig. 2, 1. Vi skal bare komme væk fra de der skal springe i luften. Og men du stunder dem henne på, når de alle sammen er samlet, og du laver din tick først, Trigger. Og så stunder du dem bagefter op, og så romsæt de totem, hvis det er klar. Ja. Men først efter, at Abben har stunnet. Efter du har det lyd, så stunder du. Og ikke at du har soulstone, så vær klar til at accept, hvis du der. Ja. Så, der skal stunnes ind, han eksploderer han der. What? Så nok. Husk at slå dem. Har du stunnet op? Jeg stunner nu så. Der skal ses. Og gå væk fra den der, gå væk fra den der. Jeg blev stunned. Ja, GG. Jeg vil meget gerne gå ind i Rikker, så han kan tage akku, fordi der er 2, der pushbacker min spell hele dagen. Jamen, der skal være ses på den her. Er det fint nok? Det var lidt langsommere det her den sidste gang. Er det? Ja, det tror jeg. Ret sikker. Det kan jeg faktisk ikke se, om det er. Mener vi var på 8 minutter, og hvad var den her boss sidst? That Earth Elemental.
Fuck, hvor har vi meget mere DPS end alle Jeg andre. ved ikke. Jeg synes bare, jeg skal blive disciplined ved sidste kamp, så... Det synes jeg også, fordi du har så meget damage anyways. Ja, jeg er bare uden at skifte spæk, som er mega nederen. Ja, det er rigtigt. Kunne jeg ikke få den at springe i luften? Jeg puller bare lige med det samme, Richard, så du går bare ind og tager tårn på den Ja. og sådan noget. Sådan. Let's go. Og dem her, vi kommer til nu, hvis vi bruger en bridge potion på, eller? Eller for Nej. Nej, lad være med at bruge en vis push. Please skip det der. Se om vi kan skippe. Jeg synes, vi skal... tror ikke, vi kan løbe igennem, altså forbi de der mobs der. Jo, det er det, de gør i videoen. Altså, gør det i den anden video, du så, Richard? Den jeg så, der gjorde de det. Ja, Der skippede der er de. 2 videoer. Jeg så begge videoer, hvor de skippede Jo, og de kan skippe begge dele. begge dele. Okay, pas på, ikke gå for langt ind. Så skipper vi. Vent. Ikke gå længere. let's go. Og ikke gå ind i det der, Ja, ikke gå ind i lort. så puller det den. Kom her. Ja. Ja. Nice, vi klarer. Nice. Husk at dismiss pet her Dismiss, også. ja. Hvor er det med det samme? Har gjort. Har vi noget stadigvæk? Riks. Bridge pot. Yes. Jeez. Yes, my Jeg får hellstones. Mens vi venter på Ja. Akli. Der er 2 mobs her. Ja. Ja, man bruger halvdelen af tiden ved at være herinde. Au. Lad være med at gå ind til andre rotter end debuff. Husk pet. Det har du. Nice. Yes. Discipline Priest er overpower. Bare fordi de har smite heal. Det er en broken ting. Man kan ikke tillade sig at adde den på en klasse uden at have den på andre. Fik Det er Druiden det. ikke næste patch eller sådan noget? Jeg er drøget for det. Jamen er det så godt, eller hvordan Nej. foregår det? Dårligere. Okay. Det er halvdelen af den damage, du laver. Mhm. Så, ja. Men du har meget mere burst som drøget, så vel. Der er der 3 ingen minutter til brænder eller hero. noget. Der er e-liter. Du disable det. Oppen, der er e-liter. Take først. Jeg er til tigger nu. Er det midtstående bagefter der? Ja, mit sådan smid her. de stånd. Ja. Nice. Sæt den ned, ja. Det er sådan, at det skal times. Jeg stunder næste gang. Jeg stunder nu. Og så venter du lige en 5 sekunder op, så stunder du også. Lige meget. Nice. Det er sådan, at det skal være. Swift. Nu er stadig Nu har 3 vi minutter. 3,5 minut. Oh my god. Og så er ikke mellem Smart. 2 og 3 minutter til hero. Ja, okay. Jeg ved ikke, om skal vi nok Adsen i stedet så? Fordi de kan godt blive et problem. Shit, vi har ikke nok. Vi mangler en af det efter det her. Ja. Ja. Så Jeg Vi ser mangler på 2. bossen ikke til dig. Vi mangler 2. Efter Tæller det. bossen ikke også? skal vi bare pulle andet Eller, der. eller nej, vent med at pulle. Nej, bossen tæller ikke. Okay, jeg puller dem. Jeg bare pulle dem. Så tager jeg dem. Og når de kommer nu. Okay, PS på Rika. Jeg ses det det Rasmus først. damage af. Og så gå ud af lort. Min den tigger. Ja, pas på det lort skid. der. Fucking Om du står om 5 sekunder. Husk hellstones. vanvittigt. Husk smite healing. Mega weird ting at minde en disapprece om. det fordi det de gør. Så ja. Nu har vi meget længere tid til det. Aktiverer Rose. bossen ikke? Når jeg kan blive Gider klar. ikke aktivere bossen eller hvad? Der er sådan en RP-shit jo. På en måde. Hvor er der en... Jamen, Den bliver- den starter jo først efter det her. Nej, det gør den ikke. Der er den nu. Der er den. Okay, husk at stå i vejen, please. Jeg venter. Bare vent med cooldown. Altså, hvad nu... Altså, Et det minut. gør ikke noget, hvis Asen dealer sig selv, vel? Det er kun... Nej, What? nej, ikke noget, ikke Nej, noget. nej, Ikke, det- bare glem det. Ja, ja. Altså, han healer 1%, som de sagde i videoen. Og ja, vent med cooldowns til at Omsan har bloodlust. 40 sekunder nu.
Ja, Der, Appen har den, og Altså, jeg står foran. Ja. Jeg tager den næste af den, når den kommer. Lige nu, der står bare foran. Ja, jeg Det tager også kommer. næste. Det kommer. Så kommer det der halløj, så der er waves. YOLO. Jeg bliver på den her, fordi den var kædet sammen med mig. Jeg har Hvornår den der her, bonus? Rasmus. 17 sekunder. Den tager du op. 15 Nice. sekunder. Husk, hvis de laver det der chain, så bare brug jeg stunts. Og bare brug dem alligevel. Kan lige så godt bruge stunts. 20 sekunder højere. Og hvis I selv begynder at Nej. heal, så 2, med det samme led efter, hvorfor. 1. Nu. Alt. Brug pap alt. Så gå i vejen for den her. Gå i vejen for den nye. Jeg kan ikke. Jeg står jo allerede ved en her. Jeg kan prøve at stunne Bare brug ham, alt. eller det ikke? Nej, det kan man ikke. Stå i vejen. Så Den for er at stå i ikke- vejen. Den gør ikke noget endnu, men... Ja, jeg stunner den. Og jeg sætter mig ned også. Sådan, drenge. Sådan. Easy. Yes. Sådan der. Oh, nice. Yes, nice. Good job. Good job. That's spam. Good job. Altid. Easy.